Det at være klar på ansat i Rema 1000, det er, at man får bedre selvværd. Nu ligger jeg opad i stedet for nedad. Jeg har i hvert fald for meget selvværd ved at komme her. Jeg vil sige, det er det virkelige liv, man kommer ud i forhold til et beskyttet værksted, hvor man ikke laver en døjt. De opgaver, jeg har, det er som forstandsansvarlig og servicemedarbejder. Jeg først præger jeg lågen. Min chef, hun beder mig om at pusse ruder og låger. Pusser jeg ligesom en vinduespusser gør. Når jeg møder kunderne, så pjatter de med mig og siger hej købmand og hej chef og det hele. Det er vigtigt, når man lægger det i frosten, at man ikke overfylder boksene. Alle ansvarsområder, de betyder rigtig meget for mig, men mest frosten.